Hvad så allesammen, velkommen til Krav til FIFA, velkommen tilbage til mandagspakkeren. Se, der kan være uploadet i noget tid, og det kommer jeg også til at forklare her i videoen. Egentlig sidder jeg lige her og kommenterer over gameplayet imens, fordi der skete en rigtig, rigtig dum ting imens, at jeg sad og optog den her. Jeg skulle til at optage det. Jeg sad lige og var ved at sådan, altså, synke lyden og gameplayet med hinanden, for altså, ligesom at forsikre, at det hele var okay og i orden og det hele. Og imens jeg sidder og gør det, så kommer jeg ved en fejl til at åbne den ene af de to pakker, vi åbner i mandagspakker. Det, altså, det var så dumt og så uheldigt, fordi det var slet ikke meningen, og videoen blev bare så meget anderledes på grund af det. Jeg kommer til at åbne mange flere pakker på grund af det, altså jeg køber nogle FIFA points og så videre, åbner de der nye 35k pakker. Kommer til at snakke lidt om nogle meget vigtige ting, faktisk nogle ting, som mange af jer har spurgt om og så videre. Så hvis jeg har lyst til at høre mere om det, så bliver jeg egentlig hængende, men ja, nu ser jeg egentlig bare det klip, hvor jeg ved en fejl kommer til at åbne 15k pakken, så ja, jeg håber, I nyder videoen alle sammen. Premium Jumbo guldpakker nu. Går op på mine pakker nu. Oh my god. Jeg ved ikke, hvad der er værst. Hvor dårlig pakken var? Eller at jeg lige kom til at gøre det der. Ja, det skete så lige det der. Okay. Ja. Okay. Well. Ikke uploadet mandagspakker 3 uger i træk. Skal endelig til det. Og så fucker jeg det op igen. Det går fantastisk. Oh my god. Oh well. Jeg mener, ja. Velkommen til mandagspakker. Woohoo. Og men hvordan? Jeg trykkede kryds, og så går den ned på det der. Gør den virkelig det? Oh my god. Ja, nå. Som sagt, velkommen til mandagspakker, mine damer og herrer. Jeg håber, I nyder det. Vi skal bare åbne den her. Kom så. Giv os en god inform, EA, for en gangs skyld. Vi får... Vi er heller ikke rigtig heldige med de pakker her. Nå. Ja, men som sagt... Velkommen til mandagspakker, og vi er så allerede færdige igen. Og men jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Hvad er chancen for, at vi fucker det op? Langt om længe, der har ikke været mandagspakker de sidste 3 uger, så gør jeg det her. Og men det er simpelthen fantastisk. Nå, jamen så må vi jo købe nogle FIFA points i stedet for, så vi kan lave den her video bare lidt mere spændende. Anyways, jeg har faktisk allerede åbnet en af de her 35k pakker, hvor jeg fik lort i forresten. Skal lige sige, så jeg ved ikke, hvorfor det var spild af penge at købe FIFA points, men okay, jeg kan ikke lade være. Anyways, velkommen til mandagspakker. Og jeg vil egentlig lige, inden vi går i gang med nogle af pakkerne, jeg vil lige hurtigt fortælle jer, hvorfor der ikke har været mandagspakker de sidste 3 uger. Den første uge, der var jeg i Paris, så der kunne jeg ikke lave mandagspakker. Den anden uge, der var jeg lige kommet hjem fra Paris, der mandagen, hvor det var udkommet. Og der var jeg, altså jeg var simpelthen, jeg var syg. Jeg havde det slet ikke godt på det tidspunkt. Og var slet ikke hype nok til at optage noget som helst overhovedet. Det er også derfor, at jeg slet ikke fik optaget andre videoer overhovedet. Det er derfor, gik så lang tid, før der kom sådan en rigtig video ud. Så, yeah. Jeg var ikke lige frisk nok til at optage mandagspakker på det tidspunkt, så derfor kom den heller ikke ud. Det var så meningen, at jeg i sidste uge skulle have haft mandagspakker ud med JK FIFA og FIFA med DK. Det var meningen hele vejen. Og så sker der så simpelthen det, at jeg havde optaget det med dem. Det var rigtig hyggeligt, pisse hyggeligt og så videre. Og så den lydfil, jeg havde optaget til, man kan godt høre mig, men jeg havde optaget FIFA med og JK's lyd ved siden af. Man kunne slet ikke høre, hvad de sagde. Så den video stoppede også lige pludselig. Så den kom heller ikke ud. Så nu er vi så her, endelig uploader den vandespakker igen, og vi fucker simpelthen op. Med den første pakke, så det var rigtig spændende. Nå, men, ja, anyways. Tak fordi I kigger med alle sammen. Lad os da bare komme igennem de her
Pakker! Yay! I den første pakke får vi ikke en skid. Vi får Gomez. Okay. Nå, men sikke en fantastisk pack, vi så også åbner ud på. Jamen, videre til en anden ting, jeg vil snakke med jer om. Egentlig, først og fremmest mit setup. Fordi da jeg viste jer den nye mikrofon, jeg havde købt, altså den her arm, jeg havde købt ved siden af, som så ikke virker, som er noget mega lort, og hvorfor den ikke virker, det finder I ud af i min pack opening video, hvor jeg forklarer det, som udkommer en af dagene på et eller andet tidspunkt løbet af den her uge her. Men der var mange, der spurgte mig om faktisk, om jeg ikke kunne lave en setup video. Og så var sådan, det kunne jeg da godt, det var faktisk, det lød faktisk mega spændende. Og det er faktisk lille sjov note. Planen til min 4.000 sub special dengang, det var at lave en setup video. Planen til min 5.000 sub special dengang, det var en setup video. Aldrig fået dem lavet, og det var egentlig lidt fordi, at jeg var sådan, nej, men mit setup var ikke helt klar og så videre, jeg vil lige vente lidt. Nu har jeg det sådan, altså mit setup er stadig ikke klar, men hvorfor ikke bare lave det? Fordi mit setup, det kommer til at ændre sig om et par måneder, hvor jeg regner med at købe en ny PC, så der skal jeg nok lave en opdateret version. Men teknisk set lige nu, kunne jeg bare godt lave en video med, hvordan mit værelse egentlig ser ud, bare for hyggens skyld. Jeg kan ikke se, hvorfor jeg ikke skulle kunne lave det i hvert fald. Så det er i hvert fald noget, I kan forvente at se her på kanalen. Anyways, videre til næste pakke. Så yay, bare et eller andet godt. Nix, vi får ikke en skid. Vi får, hvad jeg tror, er der. Okay, vi får Lamella Torres. Det er egentlig en masse fine spillere, men de går sgu ikke rigtig for noget. Så ja, vi går igennem det hele. Det tager 100 år det her, men ja, vi gemmer jo sådan set bare alt det, jeg kan bruge. Også trupfitness, giv mig trupfitness meget gerne. Også bare nogle position changes, bare lige for good measure. Nogle Arsenal, tror jeg, Arsenal Stadion. Kvicksal, yes. En pakke tilbage at åbne. Imens kan jeg lige fortælle den anden ting, jeg vil snakke om i den video her, som er Watford Karriere Mode Ultimate Team projektet. Så først og fremmest skal det jo det siges. Der er nok, jeg sagde det i min video her den anden dag med min squad building challenge, men jeg kan lige hurtigt forklare det igen. Jeg er startet med at arbejde, og så er der mange sådan, hvad så? Det er bare fordi, at jeg har ikke, eller jo, jeg har haft arbejde, jeg har arbejdet Netto i nogle måneder, men der har jeg ikke så mange timer. Jeg lige startet med at arbejde på McDonald's, og der har jeg virkelig mange timer. Så det er sådan, og det er jeg faktisk pisse glad for, fordi det er rigtig så hyggeligt, spændende, masser af penge i det og så videre selvfølgelig. Det er slet ikke det, men det er bare sådan lidt, når man kommer hjem en gang imellem, så er man måske lidt for træt til at optage nogle videoer. Så det er derfor, at der nogle gange måske ikke vil komme så mange videoer ud fra mig, som jeg selv gerne vil have det. Og det er ikke fordi, jeg kan lyst til at lave video, men det er simpelthen fordi, når jeg kommer hjem, så er jeg alt for smadret til det. Ikke fordi det skal lydes, altså det lyder som om, at jeg sidder og brokker mig over det, det er slet ikke det selvfølgelig, men nu ved I det bare. I skal ikke være bange for, hvis der lige pludselig går et par dage, hvor jeg ikke oplever det, så er det bare fordi, at jeg lige er lidt træt af det hele, og bare lige tager et par dages pause, og så vender jeg selvfølgelig stærkt til det snart, at jeg har muligheden for at optage sig. Bare roligt, det skal I slet ikke være bange for. Jeg vil bare lige fortælle jer det hurtigt. Så Watford Karriere Mode, jeg oplevede den her den anden dag. Der var sindssygt mange af jer, der både likede videoen og skrev fedt, og I vil gerne se mere af det og så videre. Og det er faktisk super, super fedt, fordi jeg har tit sådan tænkt til mig selv, skal jeg ikke bare stoppe den her serie. Og så er jeg sådan, så oplevede jeg det, og så sagde jeg, hvor mange af jer, der faktisk virkelig gerne vil se det. Jeg sagde sådan, okay, jeg tror ikke, jeg stopper den her serie her. Så Watford Karriere Mode, lige nu er planen, at jeg får mindst en Watford Karriere Mode episode ud hver uge. Mindst en, måske endda to, hvis vi er rigtig heldige. Og så Ultimate Team projektet er det i hvert fald også mindst en. Og meget helst gerne to, nok mindst to om ugen, vil jeg sige. Men jeg vil ikke love noget som helst overhovedet. Men Watford kan i hvert fald godt love jer, en om ugen kommer der minimum ud. Så ja, nu ved I det i hvert fald. Videre til næste pakke her. Og så faktisk også er sidste pakke. Kom så, yay. Bare et eller andet godt. Nix. Ingenting. Okay. Se igen, vi får en masse fine spillere. Jovicic, Icardi, Bernat. Altså, det er sgu fine spillere, det er slet ikke det, men de går bare ikke rigtig for noget. Well, det var de pakker. Vi er lige over til en 100 FIFA points pakke her. Og vi får selvfølgelig ikke noget som helst. Okay. Nå.
Det kan også være lige meget. Gemmer det i klubben. Det der lige skal gemmes. Får faktisk Canales. Og kickseller det. Anyways, som sagt, videoer. Altså, der kommer en pack opening video ud meget snart. Der kommer Watford Camel ud meget snart. Der kommer Ultimate Team projektet ud meget, meget, meget snart. Og så kommer der setup video ud meget snart. Så det kan I i hvert fald glæde jer til. Og så har jeg også en lille serie i tankerne, eller faktisk i planerne, med en anden YouTuber, som der nok er mange af jer, der kender, og nok er mange af jer, der elsker at se osv. Hvem det er, vil jeg ikke afsløre endnu, men jeg kan fortælle jer, I skal glæde jer til det. Det bliver super, super godt. Det kommer på et tidspunkt, om ikke så lang tid, så glæder jeg til det. Anyways, det var mandagspakker. Endelig fik vi en video ud, yay! Jeg skal selvfølgelig nok prøve at gå lidt mere ud af mandagspakker fremover. Det var også meningen, men nu var det bare sådan lidt. Nu tænkte jeg, okay, vi skal bare få en ud, hvor jeg bare fortæller jer hurtigt om ting og sager på kanalen. Så nu ved I det. En lille hurtig opdateringsvideo, hvor jeg vil opklare nogle ting osv. Men som sagt, så er der selvfølgelig ikke mere at komme efter i den her video her. Som jeg altid siger, skal I have tusind mange gange tak, fordi I så med alle sammen. Hvis I er nyt video, husk selvfølgelig altid at smide et like på den. Subscribe, se mere. Og vi ses. Thank you.